Update. Hvad er der spændende sager? Jeg har vist fået noget nyt. Der skulle komme en ny style til... Badab, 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 badab. Hvad fanden hedder det skin? Den der kanin der, jeg har... Der. What the fuck? Den er creepy. Den kan jeg godt lide. Den bruger vi. Nå, men der kommer en ny update. Jeg ved ikke præcis, hvad der er sket. Men jeg tænker, det er ikke nogen patch nu, så. Men jeg finder vel nok ud af det. Så jeg må bare komme ind i et game, og så lige se, hvad der er, jeg tænker så her. Halløj! Goddags! Vinder I? Selvfølgelig gør vi det. Oha! Er du bare glad for, at jeg købte det her skin for lang tid siden? Nu har du fået en ny style. Og hvilken style? Ja, den er lidt kræsig, den her. Den er kratimøndig. Hvad er der sket af nye ting? To nye items, du. To nye? Okay. Der er noget med sådan en fall damage ting længe, så jeg på Twitter. Det er ligesom bounce pad, bortset fra den plays ikke i det der grid, eller hvad man skal sige. Man kan bare kaste den, hvor man vil. Nå, okay. Fedt nok. Og når du er i luften, du må ikke engang kigge ned, så kan du bare tage space. Så kommer der ind lige under dig. Man kan jo ikke kaste den sådan ned under en, man skal bare tage space. Og så er der så den der glider. Jeg kan ikke huske, den hedder eller anden Kings eller andet. Men den kan man så blokere skud med. Og så er den ligesom et lysvær, så man kan også slå andre med den. Hvor meget skader den? Hvad var det? Skade 50? Jeg tror jeg skal enten var det 50 eller 60. Så det er sådan en lidt... Sådan et nerfed lysvær? Ja, men jeg har kun skadet én gang på en person, så jeg ved ikke. Den har sådan en speciel attack. Okay. Du skulle bare lige have fundet sådan 3. Jeg fik dem! Et skud! Ja. Bounce der. Yes! Man flyver ret højt op. Man kan bare... Okay, kom se sådan. Til meget. Så hvis jeg falder ned, og så trykker jeg space på vej ned. Så... Jeg kan ikke finde ud af... Nå, det er min sens, det er jeg lige at spille Counter-Strike. Sådan her. Skal jeg så bare trykke space på vej ned, eller hvad siger du? Det tror jeg. Jeg har også sat min sens. Bare ned. Sneaky. Pres videre på dig. Jeg kommer op til dig. Jeg har ikke nogen shotgun, det er jeg glemt. Hey, wait, han skød mig tilbage. Nice. Oh shit, bagfra, han er oppe ved os. Det er ikke liv til. Ja. Jeg har Jespers kort. Jeg har dig, der har Jespers kort. Sådan. Jeg fyrede ind i hans box. Eller gik ind i kornene, og så byggede han. Han kaster minis ind på os. Det er kræt, det er man guttermand, der gør sådan noget. What? Er det Cylon? Nej. Nå. Jamen jeg takker. Ja, jeg er ikke sikker på det med vilje. Jamen jeg takker. Ja, jeg tror det var Sephiren ville kaste. Det kunne godt ligne det. De er low. Og så det andet. Nice. En her. En nok. Kan man farme med den også fra flyen? Ja. Ja. Det er lige så godt som en lille flot, men okay. Smider man så det? Man smider en... Det bliver en RPG. Ikke en shotgun. Ej, det... Nej, det lader vi på en hård måde. Ja, der er nogen, der fighter lige herop. Kan man... man kan sådan... Kan man tage... Kan man ikke... Man kan ikke holde den altid. Man kan redde sig selv fra fall damage. Okay, cool. Så det er mega cool. Han er headshotet, ham der. Han er low, han er 1 HP. Han er død. En mere. Skat, dong, kom! Dong. Nice. Okay, den er fucking mærkelig at slå med, jo. Skader 50 ud. Ja. På en normal hit. Han døde. Han var fød. Der er flere her. For mig. Ja, han har ramt 44. Jeg kommer med ud. Har fly! Han er ramt med at have fly! Nej, han one-shotted mig! Han har 50 HP. Der er en mere. Okay. Ja. Ej, så... Ej, det er jo rigtig heldigt. Det var super stressflot ud, det der. Og de kan promptere? Okay, hvis det ikke engang. Yeet! Vinder launcher på dig. Han prøvede at dække med fra byen, det gik nok dårligt, mate. Kan man blokere med den? Ja. Spleef. Så gør det, mate. Do it. Og fly, save. Save. Han
ved ikke, hvor mange der er tilbage. Okay, der er stadig to, hvor der er. Ja. Ingen af dem mig. En tilbage. En tilbage! Okay, paraply. Det er ham med rocket, der brød... Vi skal til at bruge alle rocketsene først, så han ikke nakker os alle sammen med en rocket. God idé. Bare lige... Bare lige en... Ja, en lille tip. Vi venter bare til zonen bliver mindre. Okay. Er nu? Ind på ham! Ja. Okay. Smæk ham! Okay, man kan også give 60. Jeg kan give 60 kan på den 60? Okay. For det ser dumt ud. Man kan også holde højre og venstre klik ind. Så laver han sådan en. What? Hvordan kan holde begge to ind, eller hvad? Nå sådan. Næh. Hvad fanden gør det? Og så slip. What? Mærkeligt item, men jeg kan lide det. Det er bedst ved, at man kan redde sig selv og forlade, hvis det er altså, ja. Det er fedt. Altså, man har et par ply, så er de der nye nogen der, de er sådan lidt ligegyldige, det er de, de andre der. Mm. Selvom det er meget sjovt, som til trickshot og sådan noget, men... Heller ikke helt, altså... Du skal passe på, at det kommer til at deploye den for tidligt. Mm. Og så flipper den op, og så kan du ikke bruge den. Du er nødt til at lige også, gør det. Nå. Du sidder lige ude. Da-da-da-da! Åh, oh, nej! Agency. Åh, oh, nej! Jeg burde have skrevet mit testamente, inden jeg tog herind. Jeg kan svært finde våben. Det er mere det der, hvis man så finder en bot, der bare laser en, så der kommer en. Ja, det hænder ret meget for mig. What the fuck? Det er fart. Rigtig ikke havde det. Han lå danser. Nå. Easy kill. Han er også en kaninus. Det kan være, at han er den prøver at danse med mig i lobbyen. Nu bliver det godt, Jesper. Hvor langt kan man hoppe med dem her? Hvordan fanden gør man? Fint! Ah, okay, du... Vi kaster en mere. Wait, nej! Det var den forkerte vej. Okay, godt, vi lige skal skynde os nu. Læs som i... Jeg gør ingenting. Jeg er en sød kanin. Åh, oh, shit! ja. Og en gang mere. Yeet, og en gang mere. Nej, jo. Jo, ja, ja, sådan der. Ah, han er begge nu. Jeg reloader den. Sådan. Det er også træls fandt væk lige der, lige pludselig. Den var der ikke for til god tid. Ja, jeg er lige glad. Der er mange paplyer, men det er ikke sikkert, vi kan tage dem op. Er det rigtigt? Der må være mange paplyer, så jeg lige, Jesper. Det er ikke rart i. Det gælder rart i. Og der står to. Oh my god, det blev laser inden for midten. Der er en, der kommer lidt om. Han kan gerne love ham der. Er nok. Den ene. Kommer en til. Bouncer ham til højre. Han er også ud. Han skulle bare bounce, du. Yeet. Yeet! Det skrædder min shotgun ligesom ingenting. Det var ellers rigtig fedt, det der. Han nice. Jeg lagde... der er en paraply. Jesper havde ret. Har du prøvet at holde den? What? Wait, det var ikke dig! Hvad fanden? Hallo? What the fuck? Jeg tror det var dig. Jeg tror det var dig. Oh. What the fuck? Har du prøvet at holde den her byen fremme, og så når man bliver skudt på? Har du prøvet det? Nej, hvad skal jeg så? Prøv at tage den. Okay. Eat. What the fuck? Så kan man se igennem. What? Så altså, er det sådan et altså hvad er referen? Har det noget med Deadpool at gøre også den der, eller hvad? Prøver han en paraply til at kæmpe med? Til at hoppe ind der. Jeg har meget set filmen. Så. Jamen, det problemet er, at jeg har set filmen, men det er ret lang tid siden, så jeg kan faktisk ikke huske det. Man kan også holde højre klik ned og så hoppe fremad, sådan der. Ah. Det kunne man også med... Altså, hvor meget skadet... Hvad? Det var bare skadet. Det var bare skadet, det der. Som sætter en metal. Smadret væggen, men man rører ikke... Man fortsætter ikke videre ind. Han smadrer også en brick. Smadrer den en metal.
Det gør den! Okay. Så den one-shot er alt, man bliver sådan stoppet af den. Okay. Jeg ved, hvor meget den tager skade på enemies. Det er nok lige svært at line up på enemies. Man skal så stille ret lang tid. Så Mary Poppins. Oh, okay, au. Okay. Ah, det fik jeg ikke lov til. Jeg var næsten nakket af helikopteren. Og det er en oppe. Og den anden hold med en linje. Ja, de er ret i sådan. En splifle der. En eller anden. Han har ramt 130 ham der, jeg tror. Nice. Nice. Der er noget ved jorden her, død. Jeg har medkits. Det vil jeg gerne. Du må du også have kasten på vand? What? Ja. Fun fact. Ja, okay. Ah, det er en. Nok en. Nice. Det er fedt, kom. Lige hvad man bare skulle mærke, hvis jeg brænder om. Jeg crank op. Og det er en helt om godt, jeg kunne høre det. Han nok ham, ja. Der er en nede under mig. Ej, jeg mangler din sniper. Jeg tror, det er den sidste, er det ikke der lige bag dig? Jo, det er det. Pably om! Jeg har kun en, jeg har ikke nogen pably! I har ham, drenge! Hvor gør det der special attack der? Okay, han er ved mig. Kom op, kan du åbne op? Ja, men han er ikke henne. Han er sådan der. Han sidder lige der. Boom up! Okay. Prøv lige lade mig skyde mig igen væggen. Sådan! Man giver kun 60. What? Okay, så det er faktisk... Jeg tror bare, det er for at smadre væggen. Ja, det må det være. Ej, det virker ret useless ellers. Men det ser sejt ud. Og det gør det bare. Så... Og så du kunne også godt blokke skud samtidig. Det er selvfølgelig rigtigt. Nej, de går ikke samtidig. Ah, okay. Der er sådan en minut eller halvanden eller sådan. Ah, okay. Men de kan også blive skudt. En er blevet skudt med en heavy sniper, men jeg ved ikke om, hvor mange skud jeg skal have. Ah, okay. Normal. Jeg fandt en paraply i lobbyen. Jeg nåede ikke sammen den op dog. Men det er jo et tegn. Det er et tegn om frenzy. Ja. Yeah. Han er low dog. Stod. Der er det, jeg lige til, jeg slår controlleren til. Har du ikke set en ny update? Er det blevet fikset? Nej. I stedet for at nerf controller, så har de bare gjort PC til det samme som controller. Nå! No. What? Er der aim assist på PC? Nej, ikke aim assist, men der er ikke... Recoil er blevet ændret, og når du bliver skudt på, får du ikke længere sådan en flick animation og sådan noget. Nå. Okay. Og den anden står med heavy sniper. What? Ja, okay, helt flæsten er væk. Jeg giver det over på. Ja. Yeet. Yeet. Åh, fuck, det var for meget. Ah. Prøv lige tager... Nej, den tager det. Det var godt, han er nok. Frit fra ham, mate. Hallo! Nej, du! Jeg ramte dig. Han er ramt. 60. 1 HP. Han... Nej, jeg forstopper den! Nej. Beat! Fik ham! Nej, jeg fik ham ikke. Han er skalet Galaxy. Og det er ligesom, at du står, man kan ikke lige gå ned af. Okay. Der er nogen, der RPG'er han modsat. Ja. En laser. Nej. Okay, jeg kan ikke finde ud af at få kæmpe med den dumme paraply. Han har 16 HP, ham der. Oh my god.
meget ude i. Har vi nakket Brutus? Yes. Nice. Open up! Kan man egentlig, kan man godt... Lad komme ind. Kan man så godt blokere sådan... Åh kan... nej. Åh nej. Kan man komme ud af et nu? Der er næsten ingen heavy sniper. Er spawn range med på dem? Kan du komme ud? Nej, vi plejer ikke at være. De er jo færdig med hende. Ja. Nej, jeg kan godt pikke af den. Okay. Der er ingen, der på vej op. Haha, nok. Ej, det er han nok. En mere på vej op. Cracket. Og ramt ud en gang. Fed. 30. Sådan. Han er en tomgun. Han er nok. Han er cracked. Han er en tomgun. Han er ramt. Åh, oh, det... Okay, så det er... Tomgun! Han er low! Han er død! Det var på tid. Hvad fanden laver de her? Okay, jeg hopper igennem en bot. Okay, kunne du lige lade være med det? Okay, der, ja, der er nogle stykker. Freer ham. Hvorfor fanden sidder de bare camp? Sidder de bare campet herinde? Holy shit. Det er et major dig move. Ja, og de stormede bare igennem alle mine væg. Bagfra, bagfra, bagfra. Yes. Ja, det er... Ja. Au, au, au. Rammer du 41, og de rammer lidt mere end det. Yep. Endnu på jorden, jeg ved ikke om man tog meget forhold. Prøv at komme til at tage forhold, men han kan være på det. Endnu på taget, ja. Skulle man tage dem? Næh, der var en par plyer. Oh shit. Oh. De vil bare gerne have dig. Ja. Hvad fanden, hvad er der gået i stykker? What? Der var ikke nogen... What the fuck? Åh nej. Jamen det var fandme irriterende. Du har intet HP. Nej. Og ligesom det kun går for dig alle sammen, selvom du er alene. Kan jeg få lov til det her? Yes. Okay, mister. 10.000 IQ Rocket Play. Ja, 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 ja. Ej, mig. What the... Det er mærkeligt, at jeg har været der, og hurtigt jeg sådan en skud til sæt. Holy shit. Ej, der var I presset. Yep. Hold da kæft.